Der var mange blomster ved trappen på Gråstens slot. Mange gråstener og omegnens folk var henne for at sige et sidste farvel til prins Henrik, der døde den 13. februar kl. 23.18, 83 år gammel. Når de opholdt sig på Gråstens slot, Henrik og Margrethe, var Henrik et tydeligt midtpunkt i byen, hvor han kørte rundt i sin golfvogn og var på motionscenter og ned på havnen. Derfor var der mange hænder at lægge blomster ved trappen på Gråstens slot. Go, go, go.